Her skal jeg. Hej, Gummitarsen. Hvad så? Hej. Jeg kom sådan til at tænke på din opførsel tidligere, at den var blevet langspil. Ja, jeg synes, det er lidt dårligt manér. Ja? Ved du ikke, det er dårligt manér at blære sig, Gummi? Nej. I kan bare ikke tåle, at jeg er bedre end jer. Den var god. Ja, kan vi lige få det en gang til, men? Ja, okay. I kan bare ikke tåle, at jeg er bedre end jer. Men altså, tag lige og fjern havemøblerne ud af gangen. Jeg skal ikke stå og gentage alt, hvad jeg siger. Så tror jeg lige, at festen står her, Ivan. Sommerfest. Yes. Slut. Satan, så fræk du hører, Ivan. Jeg er meget uheldig. Maxi, husk du på? Ja! Jeg har lyst til at... Bruger man nu? Jeg har virkelig lyst til at bruge mig. Hvad vil du sige til at vise os de der bøffer? Eller nej, men jeg skulle måske hellere sige myldestik! Det er bare i år. Okay. Det var jeg tror. Nej, det jeg mærker bare. For satan! Drenge, du skulle ikke stå der og hylde hele dagen. Det er som om, bukser de trænger til at blive vasket, altså. De er blevet beskidt af al den der fodbold. Ja, hvad mener du, Ivan? Det skulle da ikke se sådan der ud. Ikke når der er damer til stede. Ja, helt sikker på det. Fatter du siger? Nej, men altså, Bjørn, du har jo heller aldrig været den skarpeste kniv i skuffen, vel? Det jeg siger er, at I tre, vi skal køres over med en fugtig klud. Ivan. Nej, altså, slap nu lille af, ikke, Ivan, altså. Vi giver os buksevand med. Det er nemlig lige præcis, hvad jeg vil. Nej. Kom så, Ivan! Nej,